Hej igen. I denne video vil jeg bare lige hurtigt gennemgå, hvad for nogle valg jeg har lavet i forhold til dimser, jeg bruger rundt omkring i huset. Fordi jeg startede med IKEA's Gateway, og så en masse af de her kontakter, og IKEA pærer. Og har selvfølgelig også så bevægelsessensor fra IKEA og så videre liggende. Det er så bare lidt problematisk, når man går over til Homey, fordi at IKEA har valgt ikke at følge standarderne med lige præcis de to typer enheder her. Så derfor kan jeg ikke bruge dem i mit Homey setup. Derfor har jeg så valgt at skifte til henholdsvis Hue kontakter og Hue bevægelsessensorer. Jeg kører så også med IKEA pærer og så med Shellier til nogle af de lamper, hvor jeg havde i forvejen, hvor man ikke bare nemt kunne skifte lyskilden. Men det har faktisk været sådan lidt et lidt stort spring for mig, fordi at jeg var faktisk gået i gang med at skifte alle mine kontakter fra de her PUK kontakter fra IKEA og så til en modificeret udgave, som kommer til at se sådan her ud. Det var simpelthen efter Per Mejdal Rasmussens design, som jo er meget pænere end Hue-kontakterne, synes jeg. Men der er ikke noget at gøre ved det. Jeg vil gerne bruge Homey, og alt andet virker væsentligt bedre i Homey end både da jeg brugte en gateway, der hedder Conbi, som er rigtig glad for IKEA-tingene, og jo også Hue, men den kan ikke finde ud af sådan noget som Shelly og andre ting, som ikke er Zigbee. Og jeg har både Zigbee-enheder, Z-Wave-enheder og så Wi-Fi-enheder. Så indtil videre, der er Homey den bedste løsning for mig, og så må jeg jo leve med, at jeg er blevet nødt til at udskifte et par ting, så at det passer overens med Homey. Og så kan man jo håbe på, at de på et eller andet tidspunkt får fikset appen i Homey, så den understøtter de her lidt mærkelige afarter af standarder, som IKEA bruger. Jeg har også sådan et par Fibaro switch, men de kan jo så Z-Wave, og det er fordi jeg tidligere har haft rodet med, om det hele skulle være Z-Wave herhjemme. Og så har jeg købt sådan nogle Aqua dørsensor, dør- og vinduessensorer for at kunne bygge alarmsystem. Så har jeg sådan nogle Danfoss termostater her, som også kører Z-Wave, og der har jeg faktisk nogle, der ligner dem på en prik fra nogen, der hedder POP, P-O-P-P. Fordelen ved dem, der hedder POP, er bare, at de også melder deres aktuelle temperatur tilbage. Det gør Danfoss termostaterne ikke. Så har jeg hidtil haft en masse af de her, Fibaro røgalarmer, fordi de er søde og små. Men efter der er de første 3-4 stykker, der er stået af inden for en måned, og det vil sige efter de har holdt i maks 5 år, så er jeg begyndt at gå over til NetAtmo røgalarmer for at prøve noget andet. Men det var bare lige hurtigt med hvorfor jeg bruger de typer enheder, jeg gør. Næste video, der vil jeg lige gennemgå, hvor nemt det er at sådan lave et hurtigt flow til lysstyring. Og så et lidt mere avanceret flow også til lysstyring. Men det tager vi i den næste video.